Hvad tænkte I sådan, da I så det her, vi lige lavede her, hvad tænkte I så om det? Hvad troede I, det var for noget? Jamen, altså, jeg tænkte sådan, ej, hvor nice, det bliver også på en dag. Det er sådan, jeg har selv prøvet. Det er jo nyt. Det er nyt og spændende og sjovt. Underholdende. Ja. Var nogen, der havde et bud på sådan, hvad vi prøvede sådan at udtrykke? Altså, vi havde jo fået noget at vide om det inden, sådan at der kom, men jeg vidste ikke helt, hvad det var. Og så tænkte jeg, okay, så spiller de nogle numre, som de havde sådan forberedt inden, og måske var det 5 minutter. Det var det, jeg havde tænkt op. Men det var mega fedt, at det så var sådan et langt sådan, stykke. Jeg ved ikke, om det var sådan en improvisation, eller hvad det var. Det var det. Ja, fedt, så det var jeg god til. Vi har sådan tænkt det her som sådan lidt en kunstnerisk udtryksform, i hvert fald hvad vi lige sådan kunne forberede. Men hvad synes I sådan kunst er, og hvad fylder det noget i jeres liv som sådan en udtryksform? For eksempel, har I nogensinde været på en kunstudstilling, hvor folk prøvede at udtrykke et eller andet politisk, prøvede at komme igennem med et eller andet budskab, det kunne være på Aros i Aarhus eller sådan noget? Kan I umiddelbart huske det, eller hvad er kunst i jeres liv? Er nogen, der maler, er nogen, der tegner til kunst, eller andet den stil? Ja. Altså vi går på ÅD, en meget kunstnerisk skole. Og det er meget i vores hverdag med alle vores linjer. Ja, det fylder helt rigtig meget. Ja. Rigtig meget her, og det ved folk godt, når de går ind på den her skole. Og det kommer til at være en del af ens hverdag, altså ja. Jamen, altså det ved jeg ikke. Kunst for mig, det er sådan, hvis man kan lægge noget i det, hvis der er en bagtank for det. Man sådan selv kan relatere til det. Og sådan, at det ikke bare sådan... Jamen det er noget, der har en grund til, at det opstår. Ja. At det ikke bare opstår. Det er noget, man har tænkt over, da man lavede det. Ja. Og det ikke behøver at være sådan noget, nu maler jeg en cirkel med 2 øjne og en næse og en mund, og så er det bum, det er kunsten. At det er sådan mere abstrakt. Ja. Og det er lidt også det der med